til Meningsministeriet. Velkommen til det her morgenritual. Velkommen til Søren Pind. Velkommen til Nick Hagerup. I ved muligvis, hvem de to herrer er, men skulle der være en enkelt eller to, der ikke ved, at Søren Pind er venstremand, så er det hermed sagt. Søren Pind er også tidligere udviklingsminister, også tidligere integrationsminister. Det var det ikke så længe, vel? Så kom der et valg på tværs og... Sådan jeg ved sgu ikke rigtigt, om det var på tværs. Det var rart at slippe for at være integrationsminister. Okay. Ja. Og så han er også tidligere... Jeg gjorde det faktisk så dårligt, at de afskaffede ministeriet, da de... Ja. Eller så godt, så... Det kunne man godt lige tænke lidt over, ikke? Jo. Faktisk, ja. Faktisk også tidligere bygge- og teknikborgmester Anders Langvall fra TV2, han kalder mig forhenværende alting. Ja. Vi ser, hvor meget forhenværende du er her efter i dag. Med det hele. Og Nick Hagerup, som hvis nogen er i tvivl, socialdemokrat, sundhedsminister, tidligere handels- og europaminister, og tidligere forsvarsminister. Hvad er det næste, der skal være tidligere? Det må du spørge Helle om. Nå, okay. Tror du, vi kan få et ærligt svar? Nu blev integrationsministeriet nedlagt, som vi hørte, så en pind stoppe der. Sundhedsministeriet, det ville dog alligevel altså, være... Hvis integrationsministeriet blev nedlagt, fordi Søren gjorde det så godt, så bliver sundhedsministeriet vel først nedlagt, når vi er sunde. Og der er noget vej endnu. Der er fast arbejde. Ja, der er fast arbejde. Ja, ja. Nick er også tidligere borgmester i Hillerød. Så det er sådan set... Der kommer en hund. Der kommer sgu en hund. Den har jeg ikke haft. Hvorfor? Hun er taget over af mine forældre. Hun har ikke været her sammen med mig i 4 dage, så ved du godt. Okay. Sådan er det med kvinder. Søren Pind, nu med hund. Det er jo helt... Det er jo helt fantastisk. Så, kom du ned igen. Ja. Nu kan du godt få lov, ikke? Det her hedder som sagt morgenritualet, og når noget er ritual, så er det jo fordi, det er noget, der er foregået flere gange. Man kan også kalde det for en tradition, jeg ved da blandt jer, der er lidt divergerende opfattelse af, hvorvidt det er 5. gang, I mødes her på den her måde, eller om det er 4. gang, I mødes på den her måde. Hvem har ret? Hvor mange gange har der været folkemøde? 5 gange. Så er det 5. gang. Ja. Så er det 5. gang. Ja. Ja. Så der skulle Helle og Lars alligevel ikke have lov til at ødelægge. Nej. Der er faktisk dem, der siger, at den eneste grund til, at I to overhovedet tager til folkemøde, det er, fordi I kan få lov at mødes her. Det er en god grund. Ja. Og jeg vil sige det sådan, jeg tror, vi begge to havde det sådan, at det ville ikke være sjovt at miste, og hvis nu Søren havde sagt, at han ikke kom, så ville der da være for mig en væsentlig grund mindre, nogen skal alt det der med sundhedsminister og sundhedsdebatter og sådan noget, det er virkelig ikke så vigtigt. Men det er jo ligesom, at nogen er jo nødt til at vise de sympatiske sider ved Socialdemokratiet og Venstre, ikke? Jo. Og det står I så på mål for her. Og de kunne ikke komme. Og de kunne ikke være her. Og så fik vi lov. Okay, ja. Ja, men Nick, du sagde til mig i telefonen forleden, der sagde du, at her kan vi hygge os sammen. Altså undskyld, hvad er det hyggelige ved Søren Pind? Ja, men Søren er en hyggelig fyr. Så, altså det nu lyder det nærmest sådan lidt forelsket-agtigt. Men Søren er. Det blev sent i går, hva'? Ja. Og nu bliver der mere fortrydet, apropos det forhenværende. Kender du den roman, der hedder Kærlighed i kolerans tid? Nej, men Søren er, og det her siger jeg oprigtigt, Søren er sgu et dejligt menneske. Altså et ordentligt menneske. En, som man godt gider være sammen med. En, som man godt gider at drikke øl med. En, som man godt gider at tale med. Et begavet ordentligt menneske. Det her siger jeg oprigtigt. Betyder det, når man taler som politiker, eller så er det ikke oprigtigt? Jamen, jeg har godt tænkt på, for jeg har begyndt at bruge den der. Ja. Det her, det mener jeg. Nå, så er du løjet indtil nu. Ja. Relativt langt ind i valgkampen. Ja. Ja. Er du også oprigtig her, for en gang skyld? Meget kan man anklage mig for uoprigtighed, tror jeg ikke helt. Nej, men er du faktisk mere... Faktisk er lidt for direkte nogle gange. Er du mere oprigtig? Om jeg er mere oprigtig? Over for Nick end over for... Nej, jeg vil sige, de snakker, vi plejer her om morgenen, de plejer sådan at være... vi er ikke så gode til at lyve over for hinanden, så bliver vi prikket hul på. Mm. Så. Ja. Nå. Men det var ikke det, jeg spurgte om? Nej. Men det var det, jeg svarede på. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Kan du huske, hvad jeg spurgte om? Hvad siger du? Kan du huske, hvad jeg spurgte om? Om jeg var oprigtig. Er mere oprigtig her. Altså nu vi er lige blevet enige om den præmis, der hedder, du ja, er altid oprigtig. Jo, det kan jeg godt sige noget om. Ja. Altså, Mark Twain, han sagde faktisk noget. Altså, han har jo sagt mange sjove ting. Er det sådan længe foredrag, vi var nej, ind. Det er det ikke. Men Mark Twain, han sagde engang, sandheden er en kostbar ting. Derfor skal man ikke rutte med den. Nej. Og altså, jeg tror her på folkemødet, der har man lidt mere råd til at rutte med den. Og det synes jeg er fint. Ja.
Nu siger Nick, det er hyggeligt at være sammen med dig. Hvad er det hyggelige ved Nick? Der skal helst ikke gå for lang tid. Faktisk. Altså, jeg kan sige, at det startede, da vi studerede sammen. We've been to boarding school, you know. Yeah. Altså, lige knap måske. Men vi startede faktisk på jurastudiet sammen. Og jeg havde sådan en helt særlig fornøjelse, fordi det var dengang historien om, at hans bedstefar havde solgt Nordsøen til nordmændene for en halv flaske whisky kom frem. Nøjelig historien. Jeg havde sådan en... Ja, det siger du jo. Jeg havde sådan en... Jeg havde sådan en stor fornøjelse, når Nick kom ind i lokalet, så begynder at nynne melodien til Dallas. Og det... Ja. Så siden der har vi været venner, fordi det starter altid lidt hårdt, ikke? Ja. Det vil sige, det var dengang, da Søren han var en meget ung og ambitiøs VU'er, og dengang, der havde de, det ved jeg ikke, om de stadig har i VU, det må du fortælle om, der havde de sådan en dresscode om, at man helst skulle have sådan en jakkesæt på og slips og sådan noget. Det var lidt for stort, ikke? Ja, det selvom man var relativt ung, og det havde Søren så også fået købt sig. Det var lidt for stort, og det var sådan pænt, de ved, hvis man har gået med et jakkesæt rigtig længe, så kan det nærmest blive sådan spejlblankt på lårene. Det var vi langt forbi med Sørens, altså. Ja. Der var simpelthen for mange, der havde taget ham på loven. Eller også havde jeg virkelig haft det lang tid på. Ja. Hvad er det rigtige? Hvad siger du? Ja, hvad er det rigtige? Nej, det ved jeg sgu ikke. Nu er det jo, altså det kan jo ikke skjules, det er jo valgkamp. Og jeg er jo sådan set, jeg er i en valgkamp imod hinanden. Også i dag. Så selvom vi siger, at det her det er politik bag facaden, og det er uden spin, og det er uden filter, og alle de der ting og sager, sådan noget, så kan vi ikke komme udenom, at der er den der valgkamp som bagtæppe på alt det her. Og jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at kigge lidt på valgkampen her. Søren Pind har sådan en valgplakat her, der hænger rundt omkring i København. Det hænger over her på Bornholm. Hænger den også på Bornholm? Det gjorde det ikke. Det var lige godt pokkers. Ja, den hænger på Tjellestømmeriet. Ja, har du selv hængt den? Nej. Men noget, jeg bemærkede her forleden, eller da jeg kørte herop, det var, at den hænger faktisk på en ranch, apropos Dallas, der hedder South Fork. Ja, og det er jo sådan. Ja. Og det synes jeg er tre styks. Ja. Det er jo fordi billedet er herfra. Det var da Søren koloniserede Bornholm, at det blev taget. Ja. Det er simpelthen, hvor han ankommer til Bornholms Lufthavn. Med datmaskinen fra København. Ja, nå okay. Venner landsmænd Bornholmer. Det skal jo vise noget andet, ikke også? Eller hvad? Hvad skal du fortælle med det her? Jamen altså, hvis jeg skal være... Nej, nu begynder jeg også på det der. Det er sgu da pudsigt. Nej, men prøv lige at høre her. Første gang jeg så det her billede, ikke? Ja. Det var da det var en helside i Information med overskriften Sommerens Billede. Nå, så du vidste ikke, det var blevet taget? Jeg anede ikke, det var blevet taget, og jeg fik et chok. Jeg tænkte, når du går ud og flyver, så står du sådan her. altså, uanset. Det tager lidt tid for de 100 andre. Fordi jeg skal nok fortælle dig. Hvordan synes du selv, den der forklaring lyder? Jamen, det er sandt. Det er sandt. Nu vil du have sandheden, ikke? Altså, og nogle gange så er sandheden... Min søn er opkaldt efter Theodore Roosevelt. Det var fordi at kalde ham Ronald Wilson Pind, det var ikke så godt. Jeg mener, Ronald Reagan er trods alt, men altså Theodore var så den næstbedste præsident i forrige århundrede. Og der var jeg på rejse i Sydsudan. Jeg skulle til Sydsudans første uafhængighedsdag, altså der, hvor de løsrev sig på vegne af den danske regering. Ja, så du var simpelthen minister der? Ja. Og der fløj vi sådan en Anders Sand-maskine, hvor man forestiller sig, at skruer og møtrikker hopper ud, når man letter, og man ser, og man ryster og tænker, jamen det hvad gør man ikke for fædrelandet. Og pludselig skal vi ned og have brændstof, og der lander vi midt... Sydsudan er et kæmpe land. Mm. Der lander vi midt ude i ørken, og der er ørken, rød jord på landingsbanen, en tankbil og fem mennesker. Mm. Det er simpelthen det, der er. Ikke noget tax-free? Ingenting. Intet. Absolut. Ingen ting. Bliver man lidt sur over det, når man er ude at rejse? Nej, man tænker, hvad fanden er det her for et sted, tænker man ikke? Nå, men jeg går så ud af den her flyvemaskine, og så... Hvor er SAS Lounge? Der bliver tanket. 5 minutter senere går jeg ind, og så for sjov, så lige vender jeg mig om, og så siger jeg, farvel til de her... til de kæmpe store forsamlede folkemasser på nu 3 mennesker, fordi 2 af dem skulle faktisk med flyvemaskinen. Mm. Og det lige på det sekund, hvor jeg siger, der står der simpelthen en fotograf og tager et billede. Fra Information. Det siger noget. Nej, det var en freelancer. Det er måske derfor, de har lidt læser udfordringer. Men altså... Jeg fik faktisk et chok. Jeg tænkte, nu bliver jeg fyret og sådan noget, da jeg så det billede. Jeg tænkte, gud, fri mig vel, mand. Hvis de tror, det er sådan, jeg rejser rundt ned i Afrika, så kan det... Ja. There seems to be kind of a communication problem here. Ja.
Men når selv informationsvenstreorienterede læser synes, det var et fedt billede, så tænkte jeg, okay. Ja. Nu er der et eller andet, der sejler. Nu er det valgkamp igen. Ja. Men Nick, når du ser sådan en plakat her, du har jo set den hænge i København, ja. Tænker jeg, bliver du ikke hamrende misundelig over ikke at have sådan et billede at hænge op? Jamen, jeg tror, hvis jeg spørger Søren, kan jeg godt få et billede? Ja, af Søren. Ja, hænge op. Ja, ja, nu tænker jeg. Der plejer han, der plejer han ikke at være smålig. Vi sælger dem faktisk signeret for 500 kroner, hvis der er nogen, der har du været nede i gemmerne og lige efter at sige, har jeg sådan et billede fra en landing med et privatfly på Grønhold flyveplads, mens jeg var borgmester i Hillerød? Nej. Men jeg synes, det er en fed plakat, altså i den forstand, at alle valgplakaterne ligner hinanden. Yeah. Og der er en, som lige præcis gælder sig ud. Ligesom partier, og så synes jeg, og så synes jeg også, det er fedt, det der, at der er noget selvuni i det, ikke? Altså. Hvad mener du? Men. Det forstår jeg ikke, din skid af. Hvad mener du med det? Tager vi bagefter. Nå, okay. Nej. Nogle gange, så siger du simpelthen ting, jeg ikke forstår. Og jeg tænker ikke kun på socialdemokratisk politik. Det er jeg ked af, at du siger, for det er en oplevelse, som jeg bliver konfronteret med ret tit for tiden. men nu du siger det der med, at valgplakater ligner hinanden, altså det gør din jo sådan set også. Den ligner jo også alt. Men så er der alligevel, i Stenløse, der er der folk, der har humor. Fordi de ser, der hænger Nick Hækkerup, det er fire stykker på rad og række, ikke sådan her. Der skal helst være et helt hegn, så man er helt sikker på, at det trænger ind, at sådan ser Nick Hækkerup ud. Og så er der alligevel en, der har været i gang med barberspray og ting og sager, sådan lave små briller og krummelure og ting og sager på det. Skulle den i virkeligheden ikke bare have set sådan ud fra starten af? Jamen, jeg mener, for at komme væk fra det der lidt kedelige socialdemokratiske... Men Kurt, sandheden er, at jeg har to valgplakater. Det der er den klassiske, som man får stillet til rådighed af partiet. Bare hoved og navn og så videre. Og så har jeg en, hvor jeg går, og det var den, jeg troede, du havde taget, hvor jeg går med jeg synes, den, min var kone sjovere. Og mine børn. Jamen, det er jo også, det er jo sådan noget spændende noget. Ja, præcis. Ja. Den synes jeg selv er markant bedre end denne her. Så har du set den før, den der? Altså min plakat? Nej, sgu da. Ja, den er jeg faldet over et par gange. Barberskummet. Det er med kritisk journalistik. Ja, det er det. Det er det. Din bøde lejesvend, jeg er rystet over det her. Hvad foregår der, mand? Har du været til? Du har også været i Danmarks Radio. Det har jeg. Det har du sgu da også. Det er det, jeg siger. Du har da været i Danmarks Radio masser af gange. Ja, ja. Du er der jo et væk. Altså. Ja, I trækker mig derude. Man kan jo ikke lukke en kanal op, uden du sidder der og fylder ud i æder. Men det er, fordi jeg har så meget på hjerte. Ja. Ja. Og det er så godt. Ja. Ja, det er også godt. Ja. Nå. Men plakaten der, for nu lige at holde fast i. Den der altså ikke er spændet. Den her, ja. Den klassiske, den kedelige. Ja. Men bliver du alligevel ikke lidt misundelig og tænker, ham der med barbersprayen, han har sgu da fat i noget. Altså han har tænkt, Nick Hækkerup må peppes op, der må gøres et eller andet ved det der lidt drengede smil. Det kunne godt lige få lidt barberskum, og så bliver det lidt sjovere. Jeg på en eller anden måde har jeg, og det er bare mig og min tilgang til verden, men jeg har på fornemmelsen, at det ikke er det, han har tænkt, da han har lavet det. Har du? Jeg tror ikke, at det er en af mine kampagneaktive, som har tænkt, at jeg giver den sgu lige en ekstra. Mm. Jeg tror, at jeg opfatter det ikke som alene venligt ment. Nej. Men jeg tænker, hvis du nu selv lavede plakaten på den der måde, så ville det jo ikke være sjovt at hælde barberskum på den. Nej. Men så ville det måske være sjovt at fjerne barberskum. Ja. Sådan en renholdningsting. Ja, jeg tænker bare, altså, måske skulle den med i din spin-kampagne. Så det er i stedet for Rolf, næste gang. Ja. I stedet for Rolf for ren, så er det Nick er ren. Nick er ren, ja. Ja, ja. Nå, men det ville jo være løgn. Ja, det ville det også være. Hvad hentyder du til? Det er da helt klart, at Nick og hele Socialdemokratiet er dopet i øjeblikket. De ligger langt over deres naturlige niveau. Ja. Hvad har de taget? Hvad har de taget, Nico? Det ved jeg sgu ikke. Men Nej. Det virker ikke helt til den 18. Så det skal nok gå. Det gør det ikke. Nej. Så lad os bare tage det nu. Hvem vinder valget? Ja. Og I bliver holdt fast på det. Nå, jamen det ene bud er jo lige så godt som det andet. Ja. Ja. Jeg tror, vi har den bedste politik, så vinder vi vel også. Det er vel retfærdighedens dag. Ja. Men jeg prøver lige igen, fordi jeg spurgte ikke, hvad du tror, at I har. Jeg spurgte... Hvem du tror, der vinder valget? Skal vi hugge om det? Ja, lad os gøre det. Ja, lad os gøre det. Sten, tak. Ja.
Altså sten, papir, saks, du forstår det godt, ikke? Jo. På tre. På jeg nu. Kan bare huske dig fra skoletiden, du. Ja, det er 1, 2, 3, og så nu. Og så er det. Og så, ikke? Jo. 1, 2, 3. Det kan. Det er jo snyd. Ja. Sådan er vi. Ja. Vi tager røven på de svage, og de underkugede, og... Ja. Hvem vinder det ikke? Hvem vinder? Oh, det er jo nu, man er, når vi sådan trækker på det... Så ikke mand er, jeg er, skal du sige, ikke? Jeg er, og Søren er, i den der position, at der er ingen af os, der tør nærme os og komme i retning af noget, der minder om Uffe Ellemanns. Den er hjemme. Så derfor er han der ellers ingen god os, din gruppe for mig. Der, så derfor er der ingen af os, der siger, den sidder lige i skabet. Mm. Så. Men hvem vinder? Jamen, det er jo op til jer. Det er jo ikke op til os. Hvad tror du? Jeg tror, vi vinder. Hvorfor? Men det er jo så tæt, så det kan lige så godt gå den anden vej. Ja. Og hvad kunne få det til at gå den anden vej? Jeg så dem lige stå og lave morgengymnastik. Du var der med. Jeg siger, ej. Nu skal du... Jamen... Hold kæft, mand. Er dem, vi er med til at beslutte over økonomien? Jeg vil bare lige... Nå, men ellers har I sgu også enhedslisten at falde tilbage på. Det skal nok gå alt sammen. Og I har jo så til gengæld nogle andre gode, solide støtter. Ja, men de står fandme ikke og laver sådan noget morgengymnastik, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg vil bare lige sige, når Søren kan vise det der så godt, som du gjorde, så var det, jeg lagde mærke til, da jeg gik herover, der stod du faktisk og var med til det der yoga noget over hos enhedslisten. Det var faktisk mest, fordi der også var en af dem, der var køn, så skulle jeg ikke. Ja, okay. Ja. Så skidt med, det var alternativet. Ja. Ja, det var en, som Uffe Ellemann ville have sagt. Det var en, som vor herre tydeligvis havde brugt flere kræfter på udenpå end inden i. Mm. Det var. Gud, det var sexistisk. Pis! Ja. Pis! Ja. Ja. Det behøver det jo ikke være. Det behøver det jo ikke være. Det kan være, det var Uffe, du talte om. Nå ja, okay, du har ret. Selvfølgelig. Ja. Ja, faktisk. Hvis det er mere køn udenpå end inden i, ikke, så er der ret lidt inden i. Kan man sige. Hvordan går det med at styre debatten? Det går da fint. Jeg synes, det går fremragende. Altså, vi kører straight efter min plan her. Så der er ikke, det sagde Lars Løkke også den første uge af valgkampen. Ja. Det går, som det skal. Ja. Ja. Men altså, nu kender jeg også rimelig godt, og da han så sagde til mig helt ærligt, så tænkte jeg, hold nu kæft, ikke? Ja. Ja. Og så var det, du tænkte, hvordan kan jeg hjælpe Lars Løkke? Ikke? Ligesom jo. Jeg så tit har hjulpet mine partiformænd ved at stille mig op. Jamen, og fortælle, hvad det er, Venstre virkelig mener om et eller andet. Har du et eller andet i slutspurten her til valgkampen, hvor du siger, nu skal vi høre, hvad Søren Pind mener? Nej, jeg har fået en kæmpe pakke Valium med Venstre. Okay, og du husker at tage dem? Ja. Ja. Nej, de sender faktisk en mand om morgenen og om aftenen. Så der kommer ikke noget pind? Nej, jeg har lavet en lille valgsang. Heller ikke en lille pind? Nej. Vil du synge den sang? Nej. Hvorfor ikke? Nej, fordi det viste sig, at vi ikke helt havde rettighederne, der efter den var kommet ud. Nå, okay. I studiet sagde, at vi havde rettighederne. Ja. Og så, ja, det er ligesom de konservative, det kan de heller ikke finde ud af. Nej. Og det var jura, vi læste sammen. Ja. Ophavsrettigheder. Ja. Ja, men det er jo mange år siden. Ja, det er rigtigt. Og så var det, vi sagde til os selv, hvorfor fanden skulle vi bruge det til noget? Ja. Det er kun de unge mennesker nu til dags, der skal skynde sig igennem deres uddannelse og se at blive færdige, ikke? Jo, så de kan gå ud og lave noget. Ja, men det er til gavn og glæde for os. Sidder I over hos sosserne og håber på, at der for eksempel kommer en pindmelding her midt i valgkampen? Sådan et eller andet, der 10 nye teser fra Søren Pind, for eksempel. Ja, dagen før valget. Ja, for eksempel. Så er den virkelig hjemme. Så god er verden nok ikke. Ved du hvad, jeg tror i det hele taget heller, at de koncentrerer sig om. De går sådan set nu og bæver for, hvad de radikale melder ud hver dag, ikke? Altså... Nej, det ved vi. Det er jo tættere vi kommer på, så er det topskatter, der skal lettes, og flygtninge, der skal fælde det. Ja, det er jo klassisk radikal. Det dur ikke, så det giver vi noget mere af. Ja. Jamen, det skal gøre ondt. Ja, præcis. Det skal gøre ondt. Tror du, alle Danmarks masochister er medlem af det radikale Venstre? Jeg vil sige, efter... Det er kun godt, hvis det gør ondt på mig. Jamen, og, og,
Og efter jeg har været sundhedsminister og fået indblik i de radikale sundhedspolitik, så er jeg i hvert fald sikker på, at hovedparten af de transseksuelle i Danmark er medlem af deres hovedbestyrelse. Det bliver du... din sexist! Okay. Jeg må resten sidde i Enhedslisten. Det bliver mellem dem også. I må virkelig ikke sladre. Nej, jeg må ikke sige det, så får jeg ballade. Og i og med det... Så bliver du flyttet endnu en gang til et nyt ministerium igen. Ja. Ja, så ringer Lars. Ja. Vi har faktisk nogle jakkesæt, du kan få. Ja. Og jeg kan bære i dem til gengæld med de sådan stumpe, sådan cirka her. Jo, men der er god plads til mere. Ja. Og de er ikke slidt på loven, fordi der var mange. Nej, de blev lynhurtigt pakket ned i kælderen ude på venstre. Ja, og jeg mener, der var så mange af dem, man behøvede ikke sådan at have det samme på hver dag. Ja. Man er en mand med god smag. Ja, ja. Bliver man sådan lidt skidemisundelig, som lidt længere ned i rækkerne over, at det var ikke mig, der lige havde den der mulighed? Jeg vil sige meget, men jeg tror nok, jeg vil sige, efter de sidste par år, er der en person, jeg ikke er misundelig på, så er det min gamle ven Lars. Det må jeg sige. Det misunder jeg ham. Han får masser af omtale. Men hvis man skal, hvis vi også sådan skal være, altså... Skal vi også være seriøse? Nej, men jeg vil bare sige... Vil du sige noget ærligt nu? Helt ærligt. Når alt kommer til. Nej, men det, hånden på hjertet. Det er mere det der ynkeri for politikere, det skal man jo lade være med. Men jeg vil bare sige, at jeg synes, politik er blevet barsk. Og jeg synes, det er, når man kender de mennesker, og kender deres familie og sådan noget, så de der ture, de kommer igennem, altså, det er... Et svar, som Helle Thorning engang gav, som hun har faktisk givet et svar, som har gjort indtryk på mig. Det var er det sådan lidt, man hænger op i glas og nej, men jeg, altså, det var Krasnik, der interviewede hende på Aarhus Festu. Og jeg kan ikke helt huske, hvordan spørgsmålet faldt. Det var noget med, om hun fortrød et eller andet, eller sådan noget, de der latterlige spørgsmål, man altid får. Mm. Og så kiggede hun, og så ifølge Metro Express, så svarede hun, jeg håber, mine børn vil tilgive mig en dag. Og det gik bare lige i maven på mig. Altså, ja. Jeg tror, at grunden til, at jeg godt kan lide at snakke med Nick, det er, at vi plejer som regel at snakke om... Ja, selvfølgelig morer vi os, det kan I jo høre, men altså... Vi plejer faktisk at snakke sådan rimelig lige ud af posen om de ting. I får jo også... I er jo sådan nogle, der får god presse normalt, ikke? Altså, der er jo ikke... Ja, vi får god presse, så når vi aldrig helt op, vel? Fordi... Nej, så er det der, hvor det bliver op til os selv, altså. Ja. Ja. Nå jo, men altså, det er jo derfor, jeg sidder og efterspørger den der Pinds nye 10 teser, eller en lille bog. Det behøver bare være sådan en lille tynd en fra Gyldendal, og den behøver ikke komme i særlig stort oplag. Den skal bare være en bog og så en pind i valgkampen. Så får du sgu da masser af omtale. Jo, men det har jeg faktisk lært at styre. Ja. Det er stadig valiumerne. Ej, der skal lidt stærkere midler til, men altså... En enkelt shoes og sådan. Men så udkommer der en den 19. Nej. Noget af det mest åndssvage nogensinde. Hvad er du ved at skrive nu? Prøv lige at høre. Nej, lige et øjeblik. Fordi jamen, du er jo sådan en, der tænker tanker. Jo. Når du ikke får de der valiumer. Anders Fogh, han brugte ikke valium. Han brugte stenkøllen. Ja. Det virkede også. Ja, ja. Så holder man også op. Ja, men er det ikke et eller andet ideologisk manifest på vej for dig? Nej. Altså, mangler verden? Nej, ikke? Fordi det er egentlig meget sjovt. Dengang jeg lavede de 10 teser... Hvem skulle vide, at det radikale venstre her i forgårs ville lancere den første tese, altså ingen skal afstå over halvdelen af det, de selv har skabt til fællesskabet. Dengang jeg skabte, eller vi lavede dem, der bliver jeg jo beskyldt for at være ekstrem højreorienteret ultraliberalist, og jeg ved ikke hvad. Mm. Og nu her, de sidste 10 år, er jeg jo simpelthen blevet overhalet dybt højere om. Jeg er blevet moderat på mine gamle dage, det er jo helt vildt. Og derfor, jeg har egentlig ikke noget påtrængende behov for min alt muligt andet, end det, jeg altid har ment. Altså, jeg ved godt, det er blevet moderne at danse i et eget parti, og hoppe ud og frem og tilbage og ned og op og sådan noget. Men altså, jeg er true brew, born and bred, og det bliver jeg ved med at være. Og jeg har ikke noget behov for revolutionerende programmer og alt muligt. Jeg går ind for en lavere skat. Jeg går ind for, mit parti går ind for, at den offentlige sektor har den størrelse, den skal have. Til enhver tid. Afhængig af omstændighederne. Sådan som det nu må være. Ja, præcis. Ja. Det er udmærket. Ja. Og så noget frit valg, og så noget konkurrence. Og så er jeg sådan set tilfreds. Jeg mener, det er ret enkelt i virkeligheden. Ja, fordi ved du hvad? Da jeg rejste de der steder, som du... Der var faktisk en erkendelse, der kom, når man ser, hvor dårlige andre mennesker har det. Og når man også lærer, hvor ekstremt velhavende nogle mennesker er.
så lærer man virkelig at værdsætte det her land. Mm. Altså, jeg plejer at sige det på den måde, at børnene er frie her end noget som helst andet sted. Så man stiller sin barnevogn ud foran en café, så kommer man ikke i fængsel, ens barn bliver ikke stjålet, man kommer heller ikke i avisen. Det er, kvinderne, det er da den fedeste kliché. Det prøv lige at høre, kvinderne her, de er så frie, at en kvindelig statsminister kan afbryde en mandlig statsministerkandidat 28 gange, og alligevel få debatten til at handle om sexisme. Det er sgu da blæ. Men det er da helt vildt. Respekt for det, mand. Jeg synes virkelig. Men så det, så hvis vi bare kan få skatterne lidt ned og en mere effektiv offentlig sektor, så lever vi i verdens bedste. Men er det, men er det ikke, altså det er jo rigtigt, Søren, selvfølgelig er der sket noget på samfundsplan, men der er også, altså, men der er også sket, jamen, der er også sket et eller andet med dig, tror jeg. Altså jeg tror, at du har været også på en politisk rejse, fordi dengang der tilbage på jurastudiet, der havde du ikke sagt, at noget af det, som ville være godt, det er noget af det, du sætter pris på ved Danmark, det er, at få har for meget og færre for lidt. At vi har et samfund, som er dybest set, hvor der er den der grad af lighed, som gør os trygge, ja, som sikrer, at vi ikke, at børnene kan stå i barnevognene. Og ja, men det er da rigtigt, at jeg er kommet til at sætte mere pris på velfærdssamfundet. Men derfor er skatten sgu stadig for høj. Ja. Du skal se at få hånden op af min lomme. Ja. Som Margaret Thatcher sagde, socialismens problem er, at på et eller andet tidspunkt løber man altid ud for andre menneskers penge. Ikke? Ja, det er en gammel. Kommer til at sætte mere pris på velfærdssamfundet? Ja. Var du til, jeg kan huske, Claus Hjort, han sagde dengang, da I fik regeringsmagten i 2001, der sagde han, jeg har lært at elske velfærdssamfundet. Ja, var du til sådan en manuduktion hos Hjorten der? Nej. Fordi du var jo en af dem, der dengang faktisk, hvor man godt kunne være i tvivl om, hvor meget du elskede. Der var jo alle de der teser og alt det der halløj med Søren. Jeg har jo aldrig egentlig syntes, at de teser var ret, altså, jeg mener den dag i dag, de er ret middle of the road liberale, men lad det være. Jeg synes, altså fra at jeg synes, at det var et kæmpe problem, så synes jeg i virkeligheden det, og det er måske også en del af den der bløde rejse, han har sagt. Jeg synes i dag, det er et langt større problem, at vi har et udenforskab og et fællesskab. Altså, det har de jo talt meget om i Sverige, udenforskabet, at vi har 800.000 mennesker, og så kan I godt trække 50.000 fra. Men altså, at der er 800.000 mennesker, som simpelthen er sat udenfor den hverdag, som andre har, hvor de står op, går på arbejde, er sammen med deres børn, på den måde, man nu er, osv. osv., osv. Og det synes jeg, det må jeg sige ærligt, det synes jeg er et større problem i dag, end jeg synes dengang. Ja. Og jeg synes, det var et problem, fordi det kostede mange penge. Det synes jeg stadigvæk, men jeg synes i lige så høj grad, det er et problem for de mennesker. Mm. Alligevel er det jo en konstant, når man sådan kigger hen over mange farver og regeringer de sidste mange år. Ja. Ja, bortset fra, ved du hvad, noget af det, jeg var allerstoltest over, mens vi sad, og de der 6 måneder, jeg nåede at være integrationsminister. Ja. Der havde du jo et job i hvert fald. Ja, i hvert fald. Nå, men det var faktisk, at vi fik trukket 17% af mennesker på, altså af anden etnisk herkomst end dansk, ud på arbejdsmarkedet, som aldrig nogensinde havde været det før. Det var en stor oplevelse. Fortryder du noget? Var det sådan, jeg skulle spørge? Fortryder du noget? Ja, det var sådan, jeg skulle spørge. Masser af ting. Ja, hvad? Jeg tror mere, det er rigtigt at sige, det kommer med en pris. Altså, det man laver. Det kom med en pris. Det er jo et valg, man har gjort, og så må man stå ved, at sådan er det. Altså, nu sagde Søren det der med Helle citat om, at jeg håber, mine børn tilgiver mig. Altså, der er jo en pris, der betales med i forhold til ens børn, i forhold til ens ægtefælle, i forhold til kammerater, sociale relationer osv. Mm. Men fortryder man det? Nej, det gør man vel egentlig ikke. Men det nærer da et eller andet sted, altså. Og så er der selvfølgelig også, jeg synes der også, der er nogle beslutninger, man har truffet, og som man vil stå ved, og som giver nogle konsekvenser, hvor det gør bare helt absurd ondt. Altså mens jeg var forsvarsminister, var der en af vores jægersoldater i Afghanistan, der trådte på en mine op på taget af et hus, og blev sprængt i stykker, ikke, og døde. Og kom over til begravelsen der i Midtjylland, hvor der står, kisten står der, konen er der, 2 børn og sådan en lille en, som aldrig ser sin far. Altså, det er sgu barsk. Altså, virkelig sådan